så blev aftenens 4 møder, eller eftermiddagen og aftenens 4 møder afviklet. Turen går nu nordpå, hjemme igen, de små 40 kilometer. Et spændende møde, havde flere spændende møder vi havde i dag. Nu kører jeg lige her i Svanninge Bakker. Svanninge Bakker indgår i et af de punkter, som vi havde på dagsordenen i dag, hvor vi skulle behandle den fynske højderyg. Et stort, ambitiøst og spændende projekt, som blev annonceret lige i forbindelse med folketingsvalget af den daværende minister Jeppe Bruus. Ja, det er et projekt, som vi selvfølgelig synes er helt fantastisk. Det går fint i tråd med det her projekt, hvor vi lige vil gunstige midler til Øhavet, hvor der kommer penge udefra til, som alle sammen taler ind i det her med at vinde noget godt for vores natur, og det tror jeg, vi alle sammen gerne vil. Det, så vi skal have nogle drøftelser og snakke om, det er, hvordan er det lige, at vi indtænker folks private ejendom. At der er det en rigtig, rigtig god idé at lige være i dialog med dem, inden at man tegner dem ind på et kort. Det er vi i hvert fald nogen, der synes. Jeg tror, vi egentlig synes det alle sammen. Det er bare, hvordan vi kommer udtrykker det. Ellers så var det et møde, hvor vi også skulle tale totalberedskab. Det var på dagsordenen. Hvordan vil vi gøre det for Midtfyn Kommune? Fordi den tid, vi lever i dag, det er ikke den, som vi måske havde for, lad os sige, 5-10 år siden. Og det kræver noget andet af os. Det kræver noget af os som samfund. Det kræver noget af os som kommune. Hvordan er det, vi sikrer, at vi også når ud og betjener de borgere, som har allermest brug for os, skulle uheld være ude. Det nedsætter vi et 17-4-udvalg for fra oktober måned i efteråret, og så 27 ud. Og jeg er blevet udpeget til at være med i udvalget sammen med 3 andre politikere, og jeg er så heldig, at jeg også er blevet udpeget til at være formand for udvalget. Det er en opgave, jeg glæder mig utrolig meget til, og jeg er rigtig glad for den opbakning, der var. Så ja, solen den skinner her i det smukke Svanninge Bakker på Sydfyn. Og jeg kører også hjem i dag med et lille smil på læben. Ja, videoen der blev længere end planlagt. Men ja, kan I have det godt? Tak derude. Hej hej.